Hej og velkommen til. I dag der er vi landet her i Brørup. Og det her det er altså en utrolig spændende auktion for dem, som er interesseret i el- og elartikler. Oven i det så er der faktisk også noget håndværktøj på. Der er både noget devalt, en samlepakke med det, og noget hiltiværktøj. Så det er altså der, at der måske lige er mulighed for, at du kan spare lidt kroner. Der er også en masse lysstoffer, der er nogle armaturer, der er diverse maskiner og et hulbordssæt herovre også. Så der er faktisk rigtig mange spændende ting. Jeg synes, at du skal tage en god kop kaffe og så kigge ind på auktionen her, når det er, at du er interesseret i elartikler. For det er altså bare noget, der batter på den her auktion. Kan du have en rigtig god dag. Vi ses inde på auktionen. Hej hej.